Klokken er 11 om aftenen. Vi står nede ved udmundingen af Vøgmåen i Bergsøen. Det er et rigtig godt sted at fiske med flue. Vi sejler hen i vores båd, og så går vi ud i vandet på sådan en sandbanke og fisker her, hvor vandet løber ud i Bergsøen. Når der er insektklækninger, så er der rigtig godt gang i fisken her. Det er bækker og stalling. Når man kigger ned i vandet, så kan I se, at det er fuldstændig krystalklart og med græs, der duver i strømmen. Og helt inde på det lave vand her, der går fisken simpelthen også ind, når der er masser af insektklækninger. Men ellers er det lige over her med, hvor det er lige lidt dybere, hvor fiskene de står og ringer, og så, ja, så er det bare med at komme ud med fluen.